Hej, og velkommen til Kapper Leibe. Det er lang tid siden, vi har spillet Minecraft Live. Yes. Vi skal nemlig lave byggekonkurrence, og der er rigtig mange, der har spurgt, om vi skulle lave det igen. Hvornår vi lavede det igen? Hvornår laver I det, Kapper Leibe? Hvornår laver I det, Kapper Leibe? I har været så glade for de videoer, at vi tænkte, okay, nu gør vi det sgu igen. Også fordi det var faktisk mega hyggeligt at lave og afslappende. Jeg har aldrig synes, det var hyggeligt. Nå, jeg synes i hvert fald, at det var hyggeligt. Jeg kunne godt lide at vende over dig i hvert afsnit, så nu begynder vi igen. Inden vi lige starter, så vil jeg lige have lov til at sige, at det er jo jer, der bestemmer, hvem der skal vinde af mig og Cap. I må også gerne skrive i kommentarfeltet, hvad vi skal bygge næste gang, så den kommentar, der har fået flest likes, det kunne være, at I skal bygge en kæmpe fed kat. Og hvis den har fået mange likes, så er det det, vi gør næste gang. Yes! Hvad skal vi så bygge i dag, Leibe? Lad være med at snakke med et eller andet i munden. Jeg har ikke noget i munden. Nej, det vi skal bygge i dag. Nu er det så langt til siden. Nu afbryder du igen, Kasper. Jeg gør det spændende. Nej, det er irriterende, når du snakker i munden. Det er så langt til siden, at vi har bygget, at vi simpelthen har tænkt. Gider du godt lade. Ej, jeg gider ikke, så må du snakke. Det er så langt til siden, vi har bygget noget, så det vi skal bygge i dag, det er Leibe. Så skal du sige det. Nu ødelægger lige spændingen. Jeg kan ikke sige det, for du afbryder mig. Det, vi skal bygge, det er den flotteste statue. Var det ikke det? Jo, af hinanden. Så det vil sige, af hinanden? Jeg skal. Ja. Så jeg skal lave en flot statue af Cap, og han skal lave en stor, flot statue af mig. For det blev ikke svært at lave en flot statue af mig, fordi jeg er flot hver gang, og det blev ikke svært at bygge en stor statue af dig. Du forstår sådan ikke. Et spørgsmål, Leibe. Det skal være sådan, vi ser ud i virkeligheden, ikke? Jo. Ja, jeg skal ikke bygge en kæmpe Teletubbies. Nej, du skal prøve at bygge mig, som jeg ser ud. Ej, jeg kan jo ikke engang huske, hvordan du ser ud. Vi sætter selvfølgelig en timer, og hvad skal vi sige? Halvandet år. Skal vi sige 45 minutter? 45 minutter? Ja, fordi så har vi også lidt tidspres. Jeg har slet ikke gift nok til 45 minutter. Sidder du? Du skal ikke spise hele posen. Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil også gerne have nogle gifler. Det er for sent nu. Nå, nok om gifler. Er du klar? Nej. 3, 2, 1 nu! Okay, dejlig ro. Jeg kan godt blive sådan helt over at høre ham snakke konstant. Jeg har absolut ingen idé om, hvordan jeg skal lave det her. Jeg har en nogenlunde idé til, hvordan jeg skal gøre det. Jeg tænker, at det skal vi nok klare. Jeg gør lige nogle bloks her klar. Hvad fanden kan det være? Ej, seriøst, det er sindssygt lang tid siden, vi har spillet Minecraft. Jeg tænker, hans ansigt er jo nok det, som. Det er nok det, jeg skal fokusere mest på. Det kunne sagtens ligne Leibes, hvad hedder det, sådan hud på ballerne. De her bloks her, de er ret gode at have. De har forskellige farver. Ej, okay, jeg er fuldstændig på røven, ja. Starter bare her. Jeg har en idé om det. Må jeg se, om den idé, den virker. Det er dårligt til det her. Jeg troede, jeg ville være mega god, og det kan jeg mærke, at det er jeg bare ikke. Jeg starter bare sådan lige med hans, hans ansigt og tænder, fordi det er sådan lidt det, der kendetegner Cap. Det der kaukansk, er det ikke det, det hedder, når det er den, sådan, den hudfarve Leibe, hun har, det er kaukansk. Yes, det er en statue, og en statue, som jeg husker det, det er jo sådan noget, hvor der sidder en mand på en hest. Jeg gider ikke til at lave Leibe op på et hest. Altså, min idé, det er sådan, at han skal sådan ligge ned. Jeg har jo selvfølgelig tænkt lidt over, hvordan det lige skal se ud, jo. Det er klart. Altså, det eneste Leibe, hun har, som er sådan et særpræg, det er, at hun er belløjet. Eller ikke belløjet, men det ene øje, det sidder. Det er, når jeg er blind. Hun har jo mit mellemrum og alt muligt, hun kan gå efter. Så jeg har ingen idé om. Okay, godt. Jeg har en idé. Okay, det kommer til at være. Det her, det kommer til at være koks. Altså, han har jo også nogle læber. Ej, det er også bare. Det går ikke. For helvede, hvorfor har jeg lavet benen sådan der? Ej, satan, Cap. Din store gnu. Hun er jo ikke særlig høj i Leibe. Jeg føler lidt, jeg har sat hendes ben lidt for meget væk fra hinanden. Det er lige meget.
Hvis jeg ikke snakker så meget, så er det fordi, jeg går sådan lidt ind i mig selv i det her. Jeg skal også lige tænke over, hvordan jeg gør det her bedst muligt. Jeg vil jo selvfølgelig gerne vinde. 100p cap, han laver mig bare et eller andet, altså... Et eller andet helt vildt, ja, grimt. Kæft, mand. Den her statue, den skal Leib nok blive glad for. Okay, og han skal også have en næse. Han har sådan lidt en... Han har lidt en markant næse. Ej, det kunne være lige hendes arm. Men det er det ikke. Det er ikke hendes arm. Det er hendes mave. Det skal hun nok blive glad for. Det er det sådan lidt, han har sådan noget skæg, der bare sådan, sidder sådan lidt rundt omkring. Han er ikke, han er ikke så heldig. Ej, det er også meget godt. Han er ikke han er ikke så heldig, at han No stress, will be okay. Okay, fuck. Okay, det er bare meget sjovt, det der. Er det sådan lidt skævt? Hvorfor er det det? Er det, fordi jeg bygger det skævt? Ej, jeg synes allerede, det ligner kæft. Ej, hvor er det forfærdeligt. Hans briller, de er sådan ødelagt. Han har ikke fået dem lavet. De har været ødelagt i sådan, like, over et år. Jeg skal jo bare, jeg er nødt til at imponere jo. Hun er sikkert bare gået med den nemme løsning og bare lavet mit ansigt. Men igen, det er også sådan lidt, ja, så kan jeg lave snot på hendes hoved eller et eller andet, og så er det, Men nej, her, jeg bygger faktisk noget, der er mega godt. Prøv selv at se det. Ej, hvor er det grimt. Så skal hun have sin gule crocs på. Det giver altid point ved damen, man lige husker. Okay, hun har jo crocs. Han har lidt smalle øjne. Ikke fordi hans øjne, de er sådan store, de er sådan lidt... Altså, vi laver dem lige ikke så store, bare lige så de er lidt mere detaljerede. Og det er virkelig store fødder, hun har. Det har Leib faktisk så. Ja. Og nogle pløkker, hun har fået. Men det har Leib også i virkeligheden. Hun har noget af nogle pløkker. Okay, så skal vi lave ansigtet. Det er ligesom her, det hele det kommer til at briste eller bære. Hans hår, det er sådan meget... Enten sort eller gråt. Tænk, lad os lige være søde ved ham, og så ikke gøre det gråt. Han har faktisk også lidt mono. Leif, hun har en lille dobbelthage. Men det er også charmerende. Altså, det her hoved, det bliver helt misformet. Altså, passer der til hende jo. Okay. Og jeg kan ikke huske, om hun er blå eller grå, og jeg ved, hun sådan kommer til at sige, du ved godt, jeg har blå øjne. Cap for helvede, det er du da altid bedst. Ja, så bliver hun belløgn på den måde. Ja, nu kan det overhovedet heller ikke blive lækkert. Ej, nej. Ej, det, jeg ved ikke, at fanden det ligner en orm eller et eller andet. Det gør hendes snude sådan endnu længere. Ja, det er Leib. Hun skal have noget hår, noget leverpostej, kommunehår. Hun er altid godt lige at sige, det er faktisk så lidt rødt, mit hår. Ja, Leib, men det er der jo ikke for helvede en farve, der er. Okay, altså, der kommer nok til at være lidt problemer med... Med hvordan man lige gør det her bedst. Altså, jeg smider sgu bare nogle bloks. Jeg har heller ikke så meget tid til at kunne gøre det her. Ja. Det ser altså godt ud. Kan I ikke se det? Det er live, det der, mand. Så laver vi bare sådan noget uled hår. Der bliver sgu bare lige sådan smidt noget her. For jeg vil egentlig også gerne lave hans krop jo. Så jeg er nødt til bare at blive hurtigt færdig med hovedet her. Lige sådan, når hun lige vågner om morgenen. Goddag, Tyre! Okay, hvor lang tid er tilbage? Det er svært at vide, hvor lang tid jeg lige har. Shit! Okay, jeg har sådan rimelig meget pres. Det skal være en hals. Hold kæft, hvor den grim. Ja, den er rigtig flot. Ej, shit. Ej. Jeg ved det godt med dig. I behøver ikke at sige noget. Jeg håber, at I forstår min idé i det her. Jeg har ikke tid til at tænke over, om det bliver lige. Det er en ret stor figur, jeg er begyndt på. Måske lige lidt for stor. Jeg håber, I kan se, hvad det her det er. Ja, jeg er genial. Jeg synes fandme, det er sjovt. Ej, for helvede, jeg har ikke lavet hår i nakken. For helvede, mand. Hun er jo ikke skaldt i nakken. Det var godt, at jeg lige fik kigget ham, baby.
4 minutter. Fuck, 4 minutter. Hvad det ligner der? Åh, oh, gud. Det er det lidt hård i numsen. 3, 2, 1. Skal vi se min først af dig? Det kan vi godt. Så bare vente op. Jeg har bygget fra siden af, så... Okay. Så jeg rigtig kan se min lange næse, eller hvad? Det er også det. For de store dumps. Bare kom hen. Det er dig, Leif. Hvad er det for nogle øjne? Ja, det var fordi, jeg ville have gjort dig skilleret, men der var ikke rigtig plads på to blokke, så du blev bare helt skilleret. Mine øjne kører ikke ud til siden. Nej, men det er fordi, det ligner jo bare, du kiggede til siden, hvis jeg gjorde andet. Kan du se skoene? Ej, jeg er faktisk bare stolt af den. Er det min crocs? Ja. Der har du lavet hængepatter. Ja, lidt. Og du har lavet mine deler på siderne. Ej, tak for det. Ja, og ved du, hvad du holder i hånden? Nej. Det er en gifle. Det er en gifle. Det er dig, Leif. Min hårfarve. Nej, jeg har sagt til folk, at du vil kommentere det. Der er ikke nogen blok, der er din hårfarve. Hold kæft, for en grim. Ja. Det ligner mig ikke. Men det ligner dig en til en. Jeg sagde, det er dig om morgenen. Der står du med en gifle og din kroks, og med jader, der ikke er lige langt. Ja, men det var da godt forsøg med. Hold kæft, for en grim. Jeg ville også have lavet en lille røvstreg, hvis jeg kom med i tanke om, at det er mig, der har det. Så kan du bare vente om. Hvad ligger jeg ned? Ja. Hvorfor ligger jeg ned? Er det, fordi jeg altid ligger ned, eller hvad? Nej, jeg synes bare, det var sjovt, at du lå ned. Hvad er det her? Og hår på ballerne? Ja. Hvad er det her? Det er dig, og det der fipskæg, du har. Hvorfor ligger jeg ned? Det er det mest. Det ligner en eller anden kage, eller noget, der er nogen, der har prøvet at lave. Ja, det er ikke meget godt lavet, hva'? Jo, I kan stemme nu ned i kommentarfeltet. Der har vi skrevet en kommentar, hvor at I skal svare den kommentar med en smiley. Og den, der får flest i vinder. Det er live herovre, og det er... Skal forestille mig, der er herovre. Men det er jo også, hvem der ligner mest. Ja, men det gør min af dig. Det var det, konkurrencen gik ud på. Hvem der kunne lave hinanden. Men den er virkelig grim, den du har lavet. Ja, men det er heller ikke lige frem, fordi du er smuk. Har du lukker nu? Hvad hedder det? Men jeg synes, de begge to er meget flotte. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad vi skal bygge næste gang. Og den kommentar, der får umiddelbart flest likes, er det, vi bygger. Tak fordi I så med. Jeg vil lige slutte af med at kravle op i mig selv. Ej, der er sgu da hul til, at jeg kan gøre det. Vi ses, live! Hej! Hej! Ad!